Det næste trick, vi har, det er lazy waltet, og det er typisk en af de første ting, man lærer. Der er bare forskellige måder at lave det på. Den, man typisk lærer, der svinger man med det forreste ben først. Efterfølgende så begynder man at svinge lidt mere til og lidt mere til og lidt mere til. Og på et eller andet tidspunkt, så er det egentlig lettere bare op hele vejen over. Den med at svinge med det inderste ben først er typisk en god idé, hvis man skal op med, at man ikke har så meget tilløb, og man skal op med noget rigtig højt op, fordi man kan få rigtig meget kraft på med ganske lidt tilløb. Den her, den er så ikke så høj, så som Joe også startede med at lave, der lavede han den med det yderste ben indover først. Det der nemlig er der, det er, at man meget lettere kan omdirigere kraften, når objektet er tæt på ved hoftehøjde. Derfor udnytte den meget bedre, både komme ind i den med mere fart og få mere fart ud af.